Det var åbningsforestillingen Navigare ved Hotel Proforma, der er skabt af Kirsten Delholm. Og heldigvis fik vi lov at hænge på i den sidste halvdel af forestillingen. Og det, der skal ske nu, er, at nu bliver der stillet en talestol op, og den første, der skal sige noget, det bliver amtsborgmester Vibeke Storm Rasmussen. Men da det ikke er os, der sidder med den praktiske planlægning, så må vi jo sidde pænt og vente på, hvad det er, der skal ske. I øvrigt kan jeg sige, at pressen har været en lille smule utilfredse med, at de har måttet placere deres kameraer så langt væk fra både de kongelige og fra begivenhederne. Det er veldig svært at komme tæt på og få nogle gode billeder.
her har vi så et glimt af de kongelige. Men i øvrigt kan vi sige til seerne, at seerne går ikke glip af de programindslag, vi ville have sendt tidligere. De bliver nemlig genudsendt sammen med en sammenklipning af det, vi ser her i aften, og det bliver på mandag. Så ser det ud til, at der sker noget med det, der i øvrigt er blevet stillet op til dernede. Det er museets eget ensemble med Tanja Birkelund, der spiller violin, Line Freden på violin, Sune Randmo på violina og Martin Stanietti på cello. Deres majestæt, deres kongelige højhed, deres excellencer, mine damer og herrer. Velkommen her til Arken, Museum for Moderne Kunst i Strandparken. Velkommen her, hvor både huset og stedet er symboler på vores moderne tid, dens kunde og dens stræben. Absalon byggede by ved havn. Sådan startede vores hovedstad. Kongerne byggede huse, byggede pladser, og byen blev til. Nord for byen byggede slotte og udflugtssteder i det smukke naturskabte landskab. Alt det, vi i dag er fælles om, er elske og holde af. De rekreative områder blev til, fordi der havde råd og var født dertil. Da byen tog til at vokse, sprængte først den ene vold, og så den næste vold. Drømmen om en moderne storby blev til. Her skulle være gode, sunde boliger og fritidsområder ved skov og strand. Det er denne drøm. Drømmen om byen med det grønne og blå. Byen for alle, der stadig er den bærende kraft i vores ønsker og drømme for vores hovedstads fremtid. Med den store fingerplans vedtagelse skabte den nye tids beslutningstagere grundlaget for den moderne by. Byen skulle vokse. Den skulle vokse så stor, men også køn og god at bo i. Den skulle vokse langs banerne, som fingre skulle den strække sig ud i det brede landskab. I landskabet skulle de rekreative områder til byens befolkning skabes. Menneskehænder skabte søer, skove blev plantet, tusinder plantede et træ i Vestskoven, bjerge blev bygget af jord og affald. Ude
Når gruset til byens vækst blev gravet op, skulle området genskabes som fritidsområde. Praktiske folk var det. Her i det flade land, langs kysten, skabtes en 8 km lang klitrække ud mod havet. Efter 40-50 års snak blev strandparken realiseret. Hovedstadens folk ville det. De vandt over statens træhed og skabte dette gigantiske fritidsområde. Her er havne og strande, som ingen anden storby i Europa kan fremvise. Og byen voksede, først omkring stationerne, og så voksede også de sammen. Der byggede skoler, daginstitutioner, fodboldbaner, haller og baner. Kunsten sned sig også ind over byggeprojekterne. 1% af anlægssummen var også mange steder grundlaget for, at den moderne kunst blev en del af hverdagen for den moderne bys borgere. Kunstforeningerne skød op, og rådhusene bød på udstillinger. Denne, den nye tids interesse, pressede sig på. Stærkest blandt alle stod dette billedsproget. Den nye, enkle tilgang til det hele, det nye medium fjernsynet, sprængte alle grænser for gængs opfattelse af, hvem der kunne forstå og have glæde af hvad. Oplevelser med billeder og musik på internationalt niveau er blevet folkekært et folkekrav. Her, mange, mange år efter Strandparkens tilblivelse, er det derfor naturligt, at vi i dag er samlet for at åbne den nye tids hus. Vi kalder det Arken, og det er et museum for moderne kunst. Her er råderum for meget. Her er sale, strand, her vil blive vist, fortalt og spillet på måder og i former, som ingen i dag vel kan forestille sig. Her kan trådene i den nye tids tænkning og udtryk samles. For at forvirre os, for at provokere os og for at glæde os. Som Strandparken selv skulle huset her også igennem en del trængsler. Men drømmen, som blev født hos flere, deltes af mange, levede sit eget liv hos kunstnere og arkitekter. Over 1000 af børn, der hvert år byggede sandet her udenfor, er lovet, at her kom et hus til at ligge, deres hus, fremtidens hus. Længe før kranerne tog til, var forventningerne der. I ældreklubberne talte man om det. Alle havde jo været med, da byen blev til. Nu skulle det være rart med et smukt hus, et udflugtssted. Hos fagforeningerne, hvor arbejdsløsheden plagede, blev det symbolet på, at også for dem ville en ny tid komme. Politikerne langs stranden så det som en retfærdighedshandling. Nord havde så meget, også her skulle være noget at byde på. Fra alle grupper og partier samledes forventningerne i Venneforeningen. Amtsrådet arbejdede fra beskrivelse til arkitektkonkurrence med problemerne med placeringen, og så endelig de første spadestik i efteråret 93. I dag er huset færdigt, og der er lagt planer for oplevelser i lang tid frem. Arkens mandskab og kvindskab har arbejdet, mens håndværkerne sled. Her på den yderste revle, og alligevel som en del af storbyen. Et selskab med kloakværk og kraftværk, og omgivet af tusinder børns leg i sandet en sommersøndag, står nu Søren R. Lunds hus. Med sine stræbsomme linjer, som et tydeligt eksempel på, at denne by, vores hovedstad, indleder en ny epoke. Her er folkevilje til at skabe en international hovedstad med høj kvalitet til alle og for alle. Endnu en gang, velkommen til Arken i Strandparken. At sejle er nødvendigt. Navigare, nekesse æst, sæd vivere, non æst nekesse. Deres majestæt, deres kongelige højhed, mine damer og herrer, kære kulturvenner. Jeg er ikke i tvivl om, at vi i dag er med til at markere en vigtig begivenhed i dansk kulturliv. Indvielsen af et nyt internationalt flagskib for moderne kunst for en gang skyld syd for København. Der er grund til allerførst at ønske hjertelig tillykke til Københavns Amt. Uden både modige og visionære
lokale politikere var dette imponerende projekt slet ikke blevet realiseret. Og uden modige og visionære medarbejdere vil det heller slet ikke gå. Jeg beundrer jeres vilje til at søsætte denne prægtige ark. Ud fra jeres erkendelse af, hvad regionen her har behov for, og ud fra jeres ønske om, at også denne region både kan og skal yde væsentlige bidrag til udviklingen af Københavnsområdet som et kulturelt kraftcenter. København som region er ved at vise sig. Som kulturminister med stort engagement i kulturens udvikling, er det unægteligt også en stor glæde for mig, at jeg har haft den dristighed at lægge et bygningsværk i hele sin udformning i hænderne på en ung, og jeg tror ikke, han kan lide at høre det, men sådan var det, uprøvet arkitekt. Det er en særlig oplevelse at være vidne til en arkitektonisk nyskabelse, som arken efter både min og jeg tror alles mening er. Det er et opløftende tegn, at de unge danske arkitekter nu træder ud af skyggen af den ældre generation og viser, hvad de duer til. Den nye unge talentmasse lover ganske godt for Danmarks fortsatte høje internationale renommé netop på det arkitektoniske område. Just her i strandkanten, hvor himmel og hav mødes, hæver den smukke og særegne sikkert også ganske krævende bygning sig nu, som en prægtig markering af arkitekturens år, som en fornem markering af kulturbyåret. Men ved virkninger langt ud over dette år, med virkninger langt ud over dette århundrede. Det var godt, vi nåede det. Det er også et udtryk for politisk mod at igangsætte en institution, som ikke uden videre passer ind i de rammer, som vi har lagt for kulturlivet i fortiden. Jeg håber, at resten af museumsverdenen kan lære af dette politiske mod. Arken vil placere sig selv og København markant på den nationale, men som mænd også på den internationale kunstarena. Arken har allerede nu en profil, en international profil, og er som skabt til at blive platform for den moderne kunst, uden hvilken vi ikke kan leve. For skabt til at være stedet for den erfaringsudveksling og den gensidige inspiration blandt eksperimenterende kunstnere, som kan være såvel danske som nordiske som internationale. Det er, hvad vi har brug for. Dette vil blive et sted, hvor publikum får stærke indtryk af nye tendenser og strømninger, hvor traditionen vil møde fornyelsen. Man bliver også imponeret, når man ser på museets program for de næste år. Man kan ligefrem mærke den inspiration, som har grebet museets direktør, Anna Kastberg, og hendes ganske mange, ganske flittige medarbejdere, da de skulle planlægge denne perlerække af aktiviteter, som den pragtfulde bygning giver mulighed for at arrangere. Det være sig udstillinger, musik, dans, teater, film, alt sammen med kunstnere i verdensklassen. Jeg synes, at alt taler for, at huset her vil blive lige præcis det kraftcenter, som denne region, som vi alle holder så meget af,
har brug for. Ikke blot for billedkunsten, men også i høj grad for alle de andre samspillende kunstarter. Det vil blive et samlingssted. Det vil blive et sted ikke blot for lokalområdet, men for kunstinteresserede fra nær og fjern. Folk vil myldre til. Navigare, det latinske ord for at sejle, har vi set illustreret med Hotel Proformas åbningsforestilling. Det får en til at tænke på det bevingede ord, der udtrykker viljen til den store indsats, selv med den store risiko. At sejle er nødvendigt, ikke at leve. Navigare necesse est, sed vivere non est necesse. Arken ligger smukt fra kaj i dag. Tak. Deres Majestæt, Deres Kongelige Højhed, Deres Excellencer, mine damer og herrer. Det er med stor glæde, vi her i Ishøj kan byde velkommen til Arken. Museet ved morgensolens kyst. Dette nye museum har ved skæbnens tilskikkelse fået plads imellem tre store vandflader, som i samvirken spejler lyset fra skyer og himmelvæld. Naturens vekslende lysintensitet får museet til at fremtræde i skiftende nuancer fra tidlig morgen til sen aften. Et enestående formsprog har givet os en bygning, der ikke har sin lige nogen andre steder. Og den virker foranderlig og festlig, sådan som den fornyer sig efter årstiderne. Vi glæder os til mange oplevelser. Vi vil blive beriget med inden for disse mure. Som arkitekt Søren Robert Lund, arkitektur skaber rammerne for. Der skal fra vores side her i Ishøj gives et løfte om et godt samarbejde med dette nye museum. Til tidligere amtsborgmester Per Kålund og nuværende amtsborgmester Vibeke Storm Rasmussen, sammen med deres respektive amtsråd, vil vi give udtryk for stor tak for den politiske vilje, der har gjort det muligt at gennemføre etableringen af denne kulturelle fortøjningspæl her ved Østersøens kyst. Der skal til slut også lyde en tak til alle de mange mennesker, som i det daglige arbejde inden for amt, kommune og firmaer har været med til at fuldføre Arken. Museet for moderne kunst her ved Lysets Strand i Københavns Amt. Tak.
Deres Majestæt, Deres Kongelige Højhed, Deres Excellencer, mine damer og herrer. Jeg vil også gerne bringe min lykkeønskning til lykke til os alle sammen med Arkens indvielse i dag, her den 22. marts. Det er jo en helt exceptionel dag. Det har også taget meget lang tid at nå hertil. Jeg har været så heldig, at jeg har været med hele processen. Lige fra idé, rapportskrivning, arkitektkonkurrencen og første spadestik, rejsegilde og nu indvielsen i dag. Og der har der været en del trængsler undervejs. Det har været helt klassisk, som det ofte er med byggeri og kulturinstitutioner. Meget modstand mod det såkaldte overflødige og nu frem til accept. Forståelse og til slut en fælles glæde over, at det lykkes. Tak til alle, som troede på ideen, og fordi I ville arbejde med på sagen, et kunstmuseum på Vestegnen her i Københavns Amt. Når vi nu ser resultatet, så tror jeg, vi kan være enige om, at det var alle anstrengelserne værd. Vi kan glæde os alle til kunstudstillingerne og også alle de andre kulturelle aktiviteter. Det, som er unikt ved Arken, er, at udstillinger og andre kulturoplevelser spiller sammen, supplerer og understøtter hinanden og tilsammen skaber nye udtryksformer. Jeg vil på undervisning- og kulturudvalget og egne vegne vil sige, at jeg er stolt over at kunne sige, at Arken både er det flotteste udtryk for amtets overordnede kulturelle mål, og samtidig det mest enestående kulturbyggeri her i kulturbyåret 1996. Det at have en markant og synlig kulturpolitik er et mål, som vi i udvalget vil arbejde for. Og vi er i øjeblikket på vej med en kulturplan, som vi satser på, skal vedtages her inden sommerferien. Nu skal vi feste, og samtidig glæde os til at få mange gode kulturoplevelser her i Arken. Og nu er museet åben for alle. Lad os specielt nævne, at vi har ønsket, at børnene skal have en stor plads,
og at skoletjenesten allerede er i samarbejde med museet om denne opgave. Det er vigtigt, at børnene også i deres, den måde og i deres fremtid muligheder har netop det at kunne få nogle gode kulturelle oplevelser, som de også vil få glæde og gavn af, når de bliver voksne. Undervisning og Kulturudvalget har konkret støttet åbningen med en gave til museet. Hotel Proformas Navigare, det var den forestilling, som vi netop lige nu har oplevet. Rammerne er her, og nu skal alle de kulturelle tilbud begynde. Velkommen også fra mig her til Arken. Jeg ved, at museets personale har forberedt mange gode oplevelser for os. Brug Arken på alle måder, og endnu en gang tillykke til os alle. Tak. Deres Majestæt, Deres Kongelige Højhed, Deres Excellencer, mine damer og herrer. Denne tale afslutter 8 års arbejde med museets arkitektur. Fra jeg vandt konkurrencen i 1988 og frem til i dag, hvor vi er sammen om at indvie Arken. At tegne et kunstmuseum i Strandparken er en drømmeopgave for en arkitekt, og en for vores tid meget sjælden begivenhed. I disse 8 år har en hel række mennesker været involveret i projektet. Fra os i rådgivergruppen til de håndværkere, der har ført vores idéer ud i livet. Derfor føler jeg, at jeg er en slags ambassadør for alle disse mennesker, og jeg derfor gerne vil takke Københavns Amt med amtsborgmesteren i spidsen for at fastholde denne vision om museet i Strandparken. Det har været et privilegium at få lov til at arbejde med dette byggeri, netop fordi der har været omgæret af så mange positive følelser, både fra bygherrens side, fra den lokale befolkning og fra de implicerede under udførelsen. Og det har været en spændende tid for mig personligt at få lov til at medvirke til denne visions realisering. Fra jeg første gang så landskabet herude med den høje himmel, omringet af vand, ramte det mig meget personligt. Mit barndomslandskab har to yderpunkter, Kronborg og Vesterhavet. Kronborg, hvor slottets mure stadig bærer præg af formålet som forsvarsværk med sin nøgterne detaljering, med bastionerne skyllende op omkring slottet som stiliseret bølgeslag. Og Kronborg bliver derfor indbegrebet af slottet på pynten. Vesterhavet, hvor lyden af bølgeslagene er den første indikation om det forestående, når man fra bag klitterne bevæger sig ud i et af Danmarks mest monumentale landskaber, hvor et næsten uendeligt møde mellem det grønblå vand og sandets gråblå farve falder sammen under himlen og horisontens rum. Museet i Strandparken skaber en linje i mit liv, fra mit barndomslandskab og frem til dette hus, med sin inspiration fra slottets mure, fra skibenes linjer, fra havet og strandens møde. Hovedideen bag bygningens arkitektoniske udformning er at skabe en fælles identitet og samhørighed mellem hus og landskab. Her bliver skibet til den vigtige inspirationskilde, ikke bare som metafor, men også som et formmæssigt udgangspunkt. Husets mure og disses placering med skæve vinkler er også inspireret af landskabet. Dels af Strandparkens store skala, dels af den hovedkomposition, som Strandparkens stormdiger danner. Skibet, skalaen og vinklerne er med til at skabe et hus, der udspringer af sin placering, men også på et mere sanseligt plan har vi forsøgt at videreføre Strandparkens ånd. På en sommerdag er der næsten 30.000 besøgende her i Strandparken, og det er et landskab, der kan tåle og næsten leve igennem, at det bruges. Og det er derfor robust i ordets mest positive og poetiske betydning. Dette har vi forsøgt at afspejle i museets materialevalg og detaljering. Ved at bruge enkle materialer, der er sat sammen på en ny måde, danner vi et arkitektonisk udtryk, der med sin robuste karakter udspringer af landskabets ånd. Med sine rum og sin funktion, med de lyse betongulve, med kunstaksens betonvægge, der som håndarbejde er støbt på stedet og alle stålkonstruktionerne, er museet et folkets slot, et slot til kunstens rum ved stranden. Tiden er et andet vigtigt element. Det at have tid til fordybning i dag er en sjældenhed, hvor det skete næsten helst skal være færdig, før fjernsynet er slukket. Så det at arbejde med én bygning i 8 år, at have tid til refleksion, er et privilegium. Og derfor bliver netop tiden i sin enkelteste form, nemlig tid til at, næsten en af de vigtigste forudsætninger for den arkitektur, vi i dag sidder i. Jeg vil gerne afslutte med et digt fra 80'erne, hvor museets idé jo blev undfanget. Digtet af Rolf Gedsted og hedder På tavse sider af skum. På tavse sider af skum står et sort skib ud af natten. I det rosa daggry fyldes himlen af horisonter,
Med bevidstheden i behold vågner besætningen af drømme. Besat af begyndelse ser den blinde bydler af skabelsens sammenhæng. Tak. Deres majestæt, deres kongelige højhed, kære gæster. Et nyt museum for moderne kunst i København er en gammel diskussion. Og en, som man næsten havde opgivet at få en naturlig afslutning på. Men ved stædighed og visionens klarsyn ligger det her nu kildet ind i Strandparkens flade klitlandskab, og ikke til at rokke ved. Med udgangspunkt i disse lykkelige omstændigheder, vil jeg i denne korte tale så tillade mig at rette blikket fremad. Hen over skibets stævn og i retning af den nye kunst og de mange mennesker, der på tærsklen til det 21. århundrede ønsker at se, opleve og lære nyt om kunsten. Og det er tænkt som et museum for den nye tid og dens kunst. Fra bygherrens og ikke mindst fra arkitektens side. For ny kunst kræver refleksion over institutionernes rammer. Med Arken håber vi ikke bare at rejse endnu et hus i det danske museumslandskab, men også reelt føje en dimension til for museets gæster, en oplevelsesdimension. Museet udfordrer os i dets arkitektoniske udformning, aftvinger os en grad af selvstændighed. Visse valg skal træffes, hjørner skal rundes, konkret og i overført betydning. Og dette har også fra den dag, hvor vævet som direktør, ærefuldt og lidt overraskende faldt på mig, været basis for vores idéer om kunstens liv i museet. Et aktivt forhold mellem huset og kunsten er et interaktivt hus. Kunstens krav til fornyet betragtning, også til at se de vedtagende på nye måder, stiller krav til præsentationen af kunsten. Og publikum ændrer sig i takt dermed. Man ved mere, og dermed ønsker man mere. Det måske væsentligste omdrejningspunkt for dette nye museum er troen på et fælles kunstnerisk felt, inden for hvilket de enkelte kunstarter kommenterer, udfordrer og beriger hinanden, og ikke mindst åbner for en større fortrolighed med kunstens sprog. Vi ønsker med den jævnbyrdige vækning af husets to afdelinger, kunstafdelingen og arrangementsafdelingen, at markere, at kunstens indhold og ikke snævre formelle grænsedragninger er museets mission. Vores program for året vidner herom, ligesom Hotel Proformas tilstedeværelse her i kunstafdelingens største rum, meget konkret gør det. Herved håber vi så at få mange forskellige mennesker i tale og at åbne op for nye publikumsgrupper. Og man behøver ikke lægge øret til togskinnerne på linje A til Køge for at mærke vibrationerne for denne åbenhed og forventning, der fra alle sider strømmede museet imod. Af udstillingsprogrammet for dette år fremgår det,
at vi i dette kulturbyår har valgt at fokusere på den danske og nordiske kunst. Og med en stigende grad af aktualitet, som året skrider frem. En kunsthistorisk vandring, der trin for trin vil bringe den besøgende i nær kontakt med den samtid, der er museets naturlige virkeområde. Næste år vil indslagene af udlandsk kunst indtage en vigtigere rolle. Det er her vigtigt at pointere, at museet har en væsentlig mission, også i det internationale perspektiv. Vi ønsker at agere spydspids i præsentationen af den bedste danske kunst på linje med den øvrige udlandske, herhjemme og i uden for landets grænser. God kunst kender jo ingen grænser. Meget er allerede sagt om vores placering i Ishøj, og lad mig derfor til slut vende tilbage til den umulige drøm om et nyt museum for moderne kunst i København. Jeg tror, at ikke alene det lokale område, men hele Øresundsregionen med Arken har fået den væsentlige energitilførsel, der gør, at vi sammen med rækken af større og mindre museer fremover kan få København til mundret at rime mod den moderne kunst. Vi er med ministerens ord på vej ind i kulturens århundrede. Lad os ikke lade den chance gå os forbi. Sidst, men ikke mindst, skal der til slut lyde en stor tak for os her på museet. En tak til amtet. En tak til interessen og støtten, der er strømmet imod os. Fra officiel og privat side, fra enkeltpersoner og institutioner, firmaer og medier. For alle de mennesker, som vi jo er til for, og glæder os til at byde jer alle hjertelig velkommen. Tak.
Der har været mange festlige taler, og museet er nu officielt åbnet. TV Ishøj ønsker også tillykke med Arken, og vi kan garantere seerne en masse spændende udsendelser hernedefra. Gæsterne skal nu ind til lidt mere afslappede omstændigheder med en buffet. Vi runder af og siger tak for nu, og på gensyn på mandag kl. 20.